Og right, hej, og velkommen tilbage til endnu en gang Weird Spam. Jeg blev ret, glad for den respons, jeg fik på sidste episode, hvor jeg fik ekstremt god respons på øhm, episode 3. Og rigtig mange spurgte om, hvornår der kommer en ny. Og her har vi så en ny en. Det tager selvfølgelig noget tid at finde alle de her forskellige spam så Jeg kan jo ikke bare kigge igennem. Altså, jeg har jo selvfølgelig mange, men jeg vil selvfølgelig gerne prøve at tage dem, som jeg synes, der er lidt sjove og tage frem osv. Så ja, det er ikke noget, der kommer til at komme hele tiden, men det er rigtig, rigtig fedt, at så mange af jer gider at se det. Så lad os da bare begynde at komme i gang med den første e-mail, jeg har fundet, som jeg lige vil fortælle lidt om. Den første e-mail kommer fra min bank i New Zealand, som er ANS Bank New Zealand Limited, der hvor jeg gemmer alle mine penge, som jeg tilfældigvis ikke har. Den her e-mail går egentlig bare på, at de vil lige fortælle, at hey, vi har noget automatisk tjekning uh, for, om der sker noget slemt på din bruger. Altså om der er nogen, der sidder og vil uh, misbruge din bruger eller noget eller andet, så altså, finder din kode og begynder at sende penge ud og bla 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 bla. Vi vil tjekke din bruger for, for, forkerte ting og sådan noget, og vi vil selvfølgelig aldrig spørge om det er kode eller pinnummer. Så at du tryk her for at slå det her tjekning, om der sker noget slemt på din konto til. Og det er sådan, hvor man tænker, okay, det, det vil jeg alle regne med var noget standard. Det vil jeg ikke regne med, at det er noget, at, du, er man en kunde vil slås til. Og en anden ting, jeg tænker er, min e-mail slutter altså ikke på .com eller sådan noget. Min e-mail slutter på .dk. Så det er sådan lidt, hvor man tænker, seriøst hvorfor fuck prøv at sende mig en, en, e-mail fra en bank i New Zealand? Hvad er chancen for, at en person, der har en e-mail, der slutter med .dk, har noget som helst at gøre med New Zealand? Altså, det er jo ufattelig langt væk. Så ja, en lidt mærkelig e-mail. Men i det mindste er det der ud til at være skrevet godt, i modsætning til mange andre e-mails. Og endnu en gang, så har jeg fået en masse forskellige e-mails omkring min RuneScape bruger åbenbart. Jeg ved ikke hvorfor, at RuneScape åbenbart er så attraktivt at sende spam e mails om. Jeg får ofte næsten en dagligt omkring min RuneScape bruger, og jeg selvfølgelig prøver at sælge min bruger, og Åh oh, nej, og nu, skal vi, nu bliver vi nødt til at sagsøge, og alt muligt, fordi du har prøvet at sælge dine ting på din RuneScape-konto. Og det, er der var jeg bare tænker lidt, okay, er det virkelig så mange penge hver RuneScape-ting og sådan noget, så det faktisk skal betale sig at sende så mange e-mails ud omkring det? Men ja, kan det, virkelig, lade sig, kan det virkelig betale sig at bruge så mange penge på det her shit? Og det sjove er ved dem her er, at de meget meget inkonsistente. De er overhovedet ikke sådan, de holder sig til de samme ord og sådan noget her. Altså, det ligner det de samme personer, der sender det, og det er det som regel også, fordi linksene plejer at være ens, men, der, men det sjove er, at ordene ændrer sig. Og det link, I ser der i siden, det der runescape.com, det er bare, fordi den maskerer linket gennem HTML, så du i stedet for kommer ind på runescape.com, login, VDS yes, eller andet mærke. Du kommer ind på et helt andet link, hvis du trykker på det. Men det sjove ved det er, er at, øhm, at, at, lige nu, der vil de gerne sagsøge en for omkring 400 til 300, altså 3.500 3, dollar per gang, du har prøvet at real world trade din bruger. Og det er jo selvfølgelig rigtig, rigtig mange penge, ikke? Og ja, vi har alle mulige specielle lov og alt muligt mærkeligt, så der er alt muligt. Det, det, det er, det nok den bedste af dem, jeg har set et stykke tid. Men desværre er det ikke alle deres e-mails, de her typer her, der går lige godt igennem. For eksempel den her, hvor personen, der har sendt den ud, tilfældigvis har glemt at lade være med til at tage control ved for meget. Så vi har en komplet kopi af hele indholdet til at stå efter linket. Så det var sådan lidt en, åh, oh, måske skulle du lige have lavet det der ordentligt, i stedet for at lave det så dårligt. Men det mindste er det det, er det samme ord og så videre. Og det sjove er, at det her det er faktisk en e-mail, der kom efter den anden der. Så de har lige sådan, lige, lige sendt den her sted og tænkt, åh oh shit, vi fuckede op. Og så er det sendt den rigtige ud, og så er skaden ligesom sket. For så sidder man allerede og tænker nu, what? Her ja, er der endnu en af de her, og den er lidt sjov, fordi i stedet for at øh, lige pludselig at være two recipient, så er jeg Dear Sir og Madam, og ja, de har lavet fundet en masse evidence osv. Men det sjove er, dem her, de vil kun straffe med 2.000 til 1.500, eller til, ja, til 1.500 dollar per gang. Så om andre ord, hvis jeg ignorerer dem, så bliver min bøde mindre. Så jamen, hvis man bare, altså det virker lidt mærkeligt. Det burde jo ligesom være, at næste gang du sender en e-mail ud, så vil bøden være større, fordi ligesom, du skal ligesom tro dem til, at hey, nu bliver det altså værre ved, at du ignorerer os. Men i det her tilfælde er det blevet bedre, at man ignorerede dem. Så vil det, vil det egentlig bare vil vise, det er jo bare, nå, lad være med at tænke på det, bare ignorere dem. Fordi så forsvinder din bøde lige pludselig til at blive en dollar eller sådan noget. Og det sjove om den her, der har de ændret, der er det blevet ændret til, at det ikke længere er en eller anden specifik lovgivning eller sådan noget. Nu siger det direkte DMCA-loven? Og øh, det de er 2000-Millennium Copyright Act? For Real World Trading? Og øh, nej, det er en copyright-lov. Ikke, øh, ikke en lov om, at du ikke må sælge dine ting i RuneScape. Det er altså. Det, der siger, at du ikke må sælge en ting i RuneScape, har intet med copyright-loven at gøre. Det, der siger, at du ikke må sælge en ting i RuneScape, det er deres terms of service. Det er det, du, altså, det er det, du trykker, at jeg accepterer til. Det er det, der gør, at du ikke må gøre det, og ikke noget som helst med det at gøre. Så de er sådan prøvet at bruge et, sådan fancy ord, folk har set før, som ser rigtig godt ud, men det passer bare ikke særlig godt ind i det. Og for at spejse det hele lidt op, jamen så har vi en e-mail fra os allesammens Tony Andersen, som skriver, confirm your interest. Dear sir, I am Captain Tony Anderson for Combined Joint Task Force Seven, serving in Afghanistan. USF One, presently on assignment here in Afghanistan. I have some items, two drunk cases. I will need to ship to you for safe keep. Contact me immediately if you can assist. As will only highlight more in this transaction if you meet my conditions. Do not fail to include your contact and cell phone number for easier communication. Thanks, Captain Tony Anderson. For det første, det der med, at hans efternavn staves som Andersen. Altså, det, det er stadig på samme måde tre gange i Caps lock, Det viser jo lidt, at det er faktisk hans navn. Det er ikke en typo, det er ikke noget, han har lavet ved et uheld. Nej, hans efternavn staves rent faktisk med Caps Lock. Hold kæft, nogle røvhulsforældre, han har haft, der har valgt, at hans efternavn skulle staves med Caps lock. Så ja, det har jeg sgu ondt af ham med af. Men hvad er det så, han gerne vil? Jamen, han er åbenbart øh, kaptajn i øh, et eller andet taskforce i Afghanistan, og han har så to trunk cases. Det er sådan nogle kæmpe, store, for nogle kæmpe store kasser med et eller andet i. Og det skal han sende til os, eller i hvert fald til mig i det her tilfælde her, som jeg så skal holde øh, ligesom styr på, og ligesom, øh, det, det, skal jeg holde i sikker, i sikker hånd. Og det er, man tænker, what? Hvorfor prøve? Hvem vil dog være dum nok? Altså, for det første, der er jo ingenting. Hvad er der i de her kasser? Det kunne være hvad som helst. Og jeg vil sige, at i det her tilfælde, der kunne jeg næsten gerne forestille mig, at der er stoffer i eller eller andet shit. Fordi hvad fanden skulle du ellers have, som der ikke er sikkert nok på en militær base som du ikke bare kan tage med hjem, eller sende hjem til dig selv i USA, hvor end du bor, eller sådan noget. Nej, nej, det skal sendes til et helt andet land. Det lugter lidt langt væk af, hey, jeg har masser af stoffer, jeg har fået fat i, af i Afghanistan. Vil du ikke hjælpe mig med at komme afsted med dem? Og i det her tilfælde vil det så ikke engang være det, det vil være om. Det her vil bare være om, at hey, jeg skal have en masse penge, så jeg kan sende de her kasser afsted, og du får dem det. Men hvem er det præcis, man ønsker at ramme i den her i spam email? Jeg kan godt se at de der Nigerian scammer, de her med, hvor de der prinser og sådan noget, der har flere millioner kroner, og nu vil de give det hele væk og sådan noget der. Det kan jeg altså selvfølgelig godt se, at jamen, det kunne da være, at der nogen, der vil falde for, men hvorfor vil nogen falde for, at der er en eller anden marinesoldat, eller en kaptajn i det tilfælde, et eller andet sted, som der har en eller anden to værdifulde kasser, som de skal have gemt ved dig, Jamen, hvad fuck skulle der være i de kasser, som der ikke kunne være på deres lejr eller sendes tilbage til USA? Det virker alt sammen lidt suspekt, ikke? Og jeg tænker bare, hvem vil dog være dum nok til at falde for det her? Den næste e-mail er fra en person, der hedder Lort. Det undrer mig lidt, hvordan du har fået det efter, da du har fået det navn. Men indholdet på den her e-mail er, fuck dig, dit svin. Okay, jamen altså, jeg har ikke rigtig opdaget nogensinde, at jeg var en gris. Så altså, jeg troede at ellers, at jeg var af menneskelig DNA, altså mindre jeg er en grisbas eller sådan noget der, så kan det måske være det, men fuck dig, gris, er det det, du synes, der er sjovt at gå rundt og gøre ad, Jamen, så tror jeg da i hvert fald, at øh, vi skal i gang med at sætte lidt, øh, nogle kameraer op på øh, nogle diverse stalle og sådan noget, fordi... Jeg tror, der er en del grise, der jeg nok ikke har det særligt rart, efter du har været på besøg. Og med din e-mail taget i betragtning af numsenet-gmail.com, så er det, hvis du rigtig godt kan lide svinerøv. Så øhm, yes, men nej, desværre, jeg er altså ikke en gris, så du må altså finde en anden gris, du kan bolle. Så. Og den sidste e-mail, jeg vil vælge at vise frem her i dag... Det er den her e-mail her, og det her det er en af de typiske få en større pick e-mails. Det handler ikke om andet, det handler om få en større pick, så kan du have det meget bedre, dit liv vil være meget bedre, alle vil tilbyde dig, og ja, hele verden vil dreje sig om dig, fordi du har den største pick. Det eneste der er i den her, det er at der er en ting, som der, jeg synes der var ret sjovt ved den her e-mail her. Jeg ved ikke om I selv kan se det, Altså e-mailen er få din kæreste til at være underholdt hver eneste aften. Ja, jeg vil altså også underholdt. Hvis det her sker, som den her e-mail her, hvis, som det her, det sjove der sker. Altså, det som der er ved det, det sjovt er, det er, at e-mail linket, det link, jeg de har sendt, det hedder deflate.blablabla, det er bare noget, der sidder skrevet løs på You can please her every day. Ved I, hvad deflate betyder? Inflate er det, du gør, når du puster en ballon op. Så inflater du den, du puster den op. Og deflate, det er, når du tager luften ud af ballonen. SERIOUSLY?! Det er en reklame for at få en større fucking pig. Og så er det i linket kaldt det at tage luften ud! Med andre ord, gør dig din pick mindre! Og så, så kan jeg da godt se, at du kan få din kæreste til at være underholdt eneste aften, når du sidder og lukker luften ud af din af diller, og du bagefter sidder tilbage med intet, altså... Det kan jeg da godt se, det kan være rigtig sjovt, men... Åh, om det er lige det, du allermest har lyst til? Ah! Ah! Så, ja... Det er nok en lidt fail. Vi ved ikke, om personen havde mindt inflate, men det viser sig også bare, hvor de her e-mails kommer fra. Det kommer fra steder, som egentlig ikke er helt styr på, hvad det bærse ord, de egentlig skriver, egentlig betyder. Og også derfor, at hvis du er dum nok nogensinde til at købe et eller andet lort derfra, ja, så skal du nok ikke smide den i munden på dig selv, for det tror jeg nok ikke ender særlig godt. Men det var alle de spam mails jeg havde fundet til at den her gang. Det er selvfølgelig altid lidt svært at finde diverse. Jeg får rigtig mange, men jeg vil ikke bare tage alle og enhver af de spam mails jeg får, fordi så kunne jeg lave 50.000 episoder af det, men jeg vil gerne bruge nogle af dem, jeg synes, der er interessante, og som jeg ligesom har noget sjovt at sige til. Hvis jeg ikke har noget sjovt at sige til det, men nogle af dem, de er så altså åndssvage, så der er ikke engang noget sjovt at sige til dem. De, de er bare dumme. Så ja, Derfor så kan jeg vælge nogle enkelte og gå lidt mere i detaljer med dem. Men ellers vil jeg bare sige rigtig mange tak for at se med. Jeg håber, I kan lide de her spam e mail ser jeg har her. Jeg synes i hvert fald det er rigtig fedt, at der så mange af jer, der kan lide at se den. Og ja, ellers vil jeg bare sige tak for at se med. Og ja, siger.